vi klar til at bedømme vores nye sang? Er det fordi vi er lige så godt i gang? Der er både ny musik og beat på vej. Er det et tegn til dig, eller et tegn til mig? Jeg vil vise dig, hvordan man skal stå på en dansegulv uden at falde røven på. Vil du med på vores hus i tur? Og du med til vores diskotek og lysinggur? Jeg vil tisse, hvor de end skal være, hvad der end skal bede, og hvor end du skal stå der. Vil du mærke, vil du vide, hvor jeg skal gå? Så kom med os og lad os rappe den for en tur på blås. Vi vil gøre suse igennem gaderne, og vi vil også på plads på fasaderne. Kører denne af byen, hvor det end skal gå, og vi er de sejeste verden, kan vi nå. Vi stopper op, vi siger exos time, så rap som fire. Det var siger det op, men når vi chopper, ikke for en segment, baby, vi stopper. Vi er der, vi rykker bagud. Vi nakker, hvis du får en på din tur. For Joey, Mo og Mickey, baby, er lige her. Hvis der er sådan noget mere, gør det noget, det siger. Hvis vi siger, hvad det end er, at vi skal bruge, er du så med til, at vi det vores tager en ro? Ved du hvor, hvad du når, og hvor nu det er sat? Er det fordi det er en pige uden Otusland? Vi er så der, hvor pigerne skal stå. Det er os der håber de danser nu. Det er os der virker, hvis der er et hul. Det er os der kommer uden bemærkninger, og hvis det er, gør vi det selvfølgelig. Vi er der, hvis vi skal være lige der, og at der piger lader det se, så kom vi her. Vores navn er Vicky og ingen andre. For det er Vicky, baby, der er råd, der styrer hele showet og siger jeg tror vi selv er på det nye, på det beatet show. Hvis det er vi er bedre end ham, det er Joey Mo. Hvorfor er det præcis, at vi skal være bedre nu? Er det fordi det er autotune, eller det er sindssygt? Jeg er med på det beat, jeg rapper ikke for tæt. Jeg rapper når vi stopper op og siger goddag. Jeg tager det stille og roligt, tager hatten af. Gå ind i byen, tager det stille og roligt bagfra. Ikke forfra, men nyder det der tager. Hvorfor er det lige præcis, at vi er? Hvorfor er det præcis, vi er? Vi er de bedste, baby, kom nu her og vis, hvad vi kan gøre, hvad der må der sker. Hvorfor er det ved os? Hvad er det, der får dig til at danse på gulvet lige nu lidt? Hvad er det præcis, der mærker dig bagfra? Hvad er det, der virker? Hvad er det, der tager dig? Hvorfor er du helt besværlig? Hvad er det, der lyser op og tager dig, baby? Whoa, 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 whoa.